men det er jo super fascinerende at læse om danskere, der for 130 år siden rejser om på den anden side af jorden og bygger cementfabrikker ude i junglen, mens aberne springer omkring under på dem. Jeg synes selv, jeg er nervøs, når jeg skal ned og have en løn ned over til Duborg. Men de her folk, de har rejst om på den anden side af jorden og truffet beslutninger på et tidspunkt, hvor de engang var hjem. Det synes jeg er super fascinerende. Og jeg synes også, det er fascinerende, fordi det udfordrer den her... Altså, jeg er bundedreng. Jeg er jo født og opvokset på en bundegård. Og de her folk, de har taget ud og bygget cementfabrikker, som er noget af det tungeste og sværeste industri, man overhovedet kan forestille sig. Med et dansk udgangspunkt, det er et helt andet Danmark, end det Danmark, jeg er vokset op i. Og som vi jo tit og ofte opfatter som Danmark. Altså billedet af de her vejende kornmarker og bønderne, der har skabt nutidens velstand. Min bog er en udfordring til fortællingen om, at Danmark var et bundeland indtil 1960. Det passer ikke. Vi var også en industrination og eksporterede højteknologi og tung industri til resten af verden.